Tre herlige nyheder for Little Life Pets. Little Birds. Sjove og søde små fugle med store runde øjne, der gentager alt, hvad du siger. Little Dippers. Put posen i vand og se dem svømme rundt. Næsten ligesom rigtige fisk. Og endnu bedre. Du kan også fodre dem. Koalaen Cozy Dozy er super blød. Lige til at kramme. Og så sjov at lege med. Godnat, lille Kip. Fås i butikkerne og online.